Ja, denne her video, der vil jeg vise, hvordan man faktisk kan lave, man kan faktisk ændre på de her lag, så der kommer fald på decideret. Jeg vil også gerne have et gulvafløb ind, så man placerer det, så jeg vil starte med at prøve at hente et gulvafløb, og så vil jeg se, om jeg kan gøre det. Jeg har installeret inde på, der er forskellige programmer, som har noget med MEP og afløb og alle de her ting at gøre. MEP, det står for Mechanical, Electrical and Plumbing. Og hvis man går ud på KEA fronter og kigger på den plan, der ligger derude, og åbner den, så er der nogle links inde i denne her, hvis man bladrer lidt ned. Og et af dem, det er blandt andet forskellige links, der har med de her MEP at gøre. Og der kan man hente forskellige ventilationsarmaturer. Man kan hente noget blandt andet i forbindelse med VVS, altså gulvafløb, kan man da hente ind her. Det er ikke alt, man kan hente ind, men noget kan man. Hvis man tager og vælger nogle af de her ting, som man måske, som jeg ved, der kan vælges her, så Autodesk Revit og siger go, og så skulle den gerne vælge de forskellige ting. Dem jeg anbefaler, man tager ind, det er selvfølgelig kun dem til Revit, det er sådan en som Exhausto. Dem jeg har prøvet, Swigon, har jeg også prøvet, det virker. Der kan man altså både tage aggregater ind, men også de her altså det der hedder air-handling units, aggregaterne, men vi kan også sætte ventilationsarmaturer ind. Og Lindab, som der er her, det er også ventilation, armatur, som så var der Furhof her, som, nu har jeg ikke prøvet den her i 17'eren, men den har også virket, det er typisk floor drains, og det er sådan et, jeg godt kunne tænke mig at sætte ind. Så jeg har haft installeret det, og derfor hopper jeg lige tilbage til denne her. Der kan man så se Exhausto, jeg kan se ikonet er nyt. Jeg kunne også se, at det var en ret ny en, så den er jeg lidt spændt på at bruge, om den virker bedre. Det kan godt være. Den her ligner sig selv, og den klikker man på. Og så kan man så komme herind og se de forskellige typer, der ligger herinde. Og der må man jo nok ud på hjemmesiden for at finde noget, så man kan finde ud af, hvad det er for noget. Jeg tager bare den første og bedste, der er. Lige se, kan man få den som firkant? Updates, længde, bredde. Jeg vil gerne have den som firkantet. Der er sådan et unidrain-agtigt. Nå. Der må være et eller andet. Der var noget der. 200 gange 200, det er måske lige voldsomt. Det bliver større og større. Ja. Det her, det installerede jeg bare. Det kopierede ned, og så installerede det bare. Jeg kan ikke lige finde det rette her. Det bliver rent gætteri, det der. Det er i hvert fald forkert. Nå, det er ikke specielt godt at søge i det her, hva'? Hvis jeg så bare kunne gå ind og ændre på størrelserne. Nå, det er gået ud af den, men der kan man altså være at finde nogle af de her unidræne, som man kan lægge ind, hvis det er den, man vil. Jeg vil prøve at vise et firkantet gulvafløb, og så vil jeg så lige prøve at se, om jeg kan finde det et andet sted. Så hvis man går herind, og så søger på BIM Objects, der kan man også finde forskellige materialer herinde under. Og produkter, producenter, Blygger, de ved jeg i hvert fald, de har sådan noget. Der dukker noget op her. Det, der sådan set er væsentligt, det er, at det også er en filtype, jeg kan bruge. Der kan se, at der står filtyper her.
PDF, det er en Revit, så jeg prøver lige at se at pleje. Det kunne jeg godt få. De kører meget i indsides her. Kunne jeg ikke få sat det op, så det ikke er indsides? De har lige ændret på det, så... Det må kunne sættes op, så det er i millimeter. Jeg tager sådan et der. Region. Nordamerika. Så må jeg lave det om. Man skal altså være logget ind her for at kunne hente ting ned. Og så har jeg en familie her. Nu åbner jeg den familie, så opgraderer den for en 2015 version, og så kan man se det herinde. Og så kan jeg prøve at sætte mål på, se hvor... Det kan jeg ikke. Referencelevel. Ah, det er da også irriterende. Manage. Project units. I kan se, det hele står i tommer og sådan noget. Det skal altså... Square feet. OK. Der er en masse afstand, det er ikke lige til at gennemskue, men prøv lige at se, hvad det er, 200 mm. Nu fik jeg lagt den for et forkert sted, så jeg placerer det bare. Der, så hopper jeg lige op på første salen. Og så placerer jeg også et her ned under families. De hedder typisk noget med plumbing fixtures. Det er et industridagen. Det var nu ikke sådan et, jeg ville have, men... Synes ikke, jeg kan se det nogen steder. Det ligger her. Af en eller anden grund, det vil I sikkert også opdage. Når jeg står i det her plan, så kan jeg ikke se dem. Men herinde kan jeg godt se dem. Og det kan jeg ikke helt svare på, hvorfor. Nu er de lige store nok, de her. Det skulle gerne have været 1,5 gange 1,5. Så jeg ved ikke, om man kan ændre på størrelsen herinde. Der er et eller andet outlet radius. Body length, det er ikke den. Nej. Prøv at bruge noget mere tid derinde og finde et størrelse, der passer. Jeg prøver lige at hente den anden en ind. Det kan man gøre under insert. Og så load family. Så går man en gang op. Går ind under Danmark. Og så går man ind under plumbing. Og så ind under MEP, og ind under fixtures, og ind under drains. Og så er der et rektangulært dræn, der siger open. Og så går man ned under sin familie herned, og finder et metrisk floor drain, som er 150 gange 80, eller 75, place on face, on plan, work plan. Og så kan man placere den nogenlunde der, hvor man vil have den. Det kunne være der, for eksempel.
Og da der er 150 imellem, så burde det være sådan, at jeg kunne placere det her det rette sted. Det vil sige modify, align her med der, og der med der. Sådan der. Så vil jeg gerne skære et hul ned i mit dæk til det her. Så jeg klikker på dækket her, og så bruger jeg, der er flere måder at skære huller på. Man kunne lave det, der hedder en shaft. Den går bare direkte igennem. Men hvis jeg skærer forskellige huller, så kunne det måske være en god idé at skære hullet i gulvet her. Så jeg siger edit boundary. Går op og tager en firkant og tegner en firkant rundt der og siger OK. Og siger nej. Så er der lavet et firkantet hul igennem. Her jeg prøver at sætte en skal lige se. Der er ikke nogen. Og den er slukket. Så går jeg ind og kig. Så må man så se, at der er skåret hul her. Men der er ikke skåret hul nede i betonen. Så det skal jeg selvfølgelig også have gjort. Så jeg tager lige fat i den. Det var et forkert sted. Jeg tager fat i denne her og skjuler det. HH. Så kan jeg tage fat i den der, jeg siger edit boundary. Og så kan jeg gå ind og sige, at jeg skal have en cirkel, eller jeg kan bruge den grønne linje. Sådan der, finish. Nej. Så kan jeg gå ind og sige, go to view. Og så vil jeg kunne koble på her. Så jeg har altså monteret det her på den måde her, så vil jeg kunne koble på. Så det vil se sådan der ud. Det næste er, hvis jeg skal have dræn, altså have fald på mit badeværelse, og det vil jeg sådan set godt, så tager jeg fat i mit badeværelsesgulv her, så er der sådan en, der hedder shape. Og det er fordi, jeg har sat det her lille flueben indenfor, at det er variabelt lag, og det er kun et lag, man kan variere på. Du kan ikke variere på flere lag. Så jeg går ind og vælger det, der hedder add points. Og så kan jeg se, at den har faktisk sat nogle punkter ind her. Så det behøver jeg ikke engang. Og så går jeg så ind og modify. Så kan jeg klikke på de enkelte punkter, eller jeg kan tage dem alle sammen på en gang ved at markere dem sådan her. Og så står der elevation her, den sætter sig så minus 30. Og skal jeg lige trykke enter en gang, eller sker der ikke noget. Så kaster den rundt med linjerne. Det er der så ikke noget at gøre ved. Og lidt er der da. Så jeg skal gerne ud af det her. Der var den. Escape. Så det jeg nu gør, det er, at jeg lige et par steder, jeg gerne, den der vil jeg gerne skjule. Lige se, kan jeg ikke se det herinde? Jo. En eller anden grund kan jeg ikke se mit dræn. Jeg ved simpelthen ikke hvorfor. Og jeg har prøvet at tænde alt. Jeg har søgt efter alt. Jeg kan simpelthen ikke se det. Den eneste måde, jeg kan få det frem på, det er ved at gå ind i rumplanen her. Højreklik. Og så siger jeg, for jeg kan se det herinde, men jeg kan ikke se det andet sted, og jeg har været stort set alle steder hen, sådan, og jeg gider ikke at bruge mere tid på det. Så det jeg gør, det er at sige create view template from view, og så kan jeg kalde det rum, OK, og så kan jeg gå herind, og så højreklik, og så sige apply template properties, og så vælge rum, OK, og så er det der. Nu ser det jo man til ud af den anden. Jeg vil gerne have farverne og alt det der væk. Og det kan jeg selvfølgelig også. Jeg kan gå ind under Annotate, og så kan jeg sætte det der Color Fill Legend, det er den, der styrer det. Så hvis jeg lige tager fat i den der og siger Edit Scheme, og siger None, det kan sikkert gøres på en anden måde også, og så slet den der Delete, så ser det ud, som det hele tiden har gjort. Så nu er forskellen. Rumplanen, det er den, der styrer farverne herinde, og først sagde nu er det så materialerne, der styrer farven. Jeg vil ikke huske, hvad sådan en grøn eller en blå farve der. Nu vil jeg gerne have rettet de her linjer til, og de skrå linjer, jeg har her, de skal være vandrette. Og det gør jeg ved at tage først alle de skrå linjer, bruge tabulatortasten, tage fat i den der, så sige Rotate, og så bare tage fat i ned ad linjen, det er sådan set ligegyldigt hvad, og så går man bare vandret ud, uden at ramme noget. Så ligger de i hvert fald lodret. Og det samme gør jeg med næste linje. Roter. Og så bare herud til højre.
Sådan der. Så tror jeg, de ligger vandret løjet. Så skal de justeres, så det også ligger pænt. Og jeg kan bestemme afstanden op til, hvis jeg vil det. Hvis jeg vil ændre på afstanden. Det ser ud som, afstanden er nogenlunde ens i øvrigt, så det lader vi bare blive. Så bruger jeg Modify, og bruger den, der hedder Align. Og der er sådan, det er jo en fast, den er uendelig, altså den her, man ser bare her. Så jeg kan gå ind og tage fat i den der og sige, den skal aligns med den der. Så passer det med afstanden, så er der 150 derfra dertil. Det samme gør jeg med den der og den her. Det er ligegyldigt, hvilken en jeg trykker på linjerne, det skal nok passe sammen. Så ligger det på den led rigtigt, og så tager jeg den der og den her ned. Så er de alle sammen koordineret efter det her op, så derfor skulle det gerne passe. På den anden led tager jeg den der. Og den der, den der, og den der, den der, og den der. Så nu passer det også på den anden led, så nu skulle de gerne ligge nogenlunde pænt. Nogenlunde ens afstand i begge sider, og så videre. Så det var faktisk en måde. Jeg kan også justere, men lige så snart jeg begynder at justere eller sætte flere punkter ind, så kaster den rundt på det igen. Så det er en god idé ligesom at have besluttet. Du sagde, du var opsat til 30. Ja. Er det så fra hver hjørne ned til resten? Nej, det er herhenfra, der er 0. Og det er her, døren sidder. Så der er herhenfra, så går der, så der faktisk 30 ned. Så det falder 30 herfra ned. Og hvis afstanden, hvis jeg måler afstanden, så er afstanden jo... Den er 3 meter. Så der er, passer meget godt med 1%, ikke? Så kan man så sige, jamen, så vil det jo blive noget stejlt her, for det falder jo 3 cm fra den kant der hertil. Og det man så kan gøre, det er, at man kan gå ind og justere. Det gider jeg så bare ikke at gøre her, fordi nu ødelægger det hele. Men hvis jeg gik herind, så kan jeg rette den der og sige, den vil jeg gerne have længere ned. Ja, ikke? Hvis jeg sætter den ned til minus 30 år, så tror jeg nok, den ændrer lidt på det. Kan I se, så begynder den at lave, dele det yderligere op. Så derfor skal man blive enige om, hvordan skal jeg lægge faldet her. Og der, er det altså, der giver det lidt pænere resultat, hvis man bruger de der unit drains selvfølgelig, fordi så bliver det ikke sådan kuvertfald på samme måde, som det er der. Men